så... Det er forår, det er sgu dejligt. Ja, det er det. Jeg har sgu tabt en masse penge på aktier, altså. Jeg kom til at investere i Apple. Det kørte sgu så dårligt. Jeg havde ellers købt en iPhone 5, så troede jeg, de ville ligesom stige. Det gjorde de ikke. Du er så aktiv. Jeg troede bare, du var fuld og så. Det var min børsmægler, der gjorde det for mig. Han ringede op fredag formiddag ved en 3-tiden, og så sagde han, skal du ikke købe noget i Apple? Så sagde jeg jo, jeg er vild med frugt. Det kan vi da godt gøre. Det er æbler en dejlig plante. Det er æbler en dejlig plante. Altså, de er jo ikke højræb, vel? De er jo ikke bøf bourguignon. Ja, nu sidder jeg og spytter på dig. De er bare fordi, jeg er lidt fuld. Det er selvfølgelig. Skål. Du skal altid så skide fuld. Ja. Som er overfru, at jeg tror, jeg beder dig om en anden chance. At med enden af det stande har det rask væk. Du arbejder som oldfru og ønsker dig en helt anden chance, når det bliver august. Som er overfru. Men jeg tror, at den beder dig om at tage en anden chance, når både er rask væk. Du arbejder som oldfru, men ønsker dig en helt anden chance, når det bliver august. Hej, det er Tilde. Ja, hej Tilde, det er mig. Hvad vil du? Jeg har været utro. Undskyld, hvad har du? Nej, jeg har haft samleje med en anden mand. Ej, mor, det vil jeg altså ikke høre om. Det var Jørgen, jeg ved ikke om du kan huske ham, der var forstander på din gamle højskole. Ej, mor, helt ærligt. Hvad var den nu, den hed? Den hed Testrup. Testrup? Var det på hans kontor, eller hvad? Nej, han tog mig hårdt ned i shelteren. Det havde ikke noget med kontoret at gøre. Ej, mor. Ja, jeg kunne næsten ikke gå bagefter. Ja, han havde lidt startproblemer. Han kunne lide, det var lige før han ikke kunne få den højere op. Men så hjalp jeg ham. Ja, mor, jeg må gå. Ja, jeg har ikke tid. Nå. Og jeg er virkelig ikke interesseret i at høre om, at du er blevet taget hurtigt shelter af Jørgen. Men det er jo nu, jeg har brug for din hjælp. Mor, jeg lægger på nu. Men hvad? Farvel, mor. Men det er jo nu. Hvad laver de så på den skole? Skal de lære noget? Altså, Tobias han sagde, at de havde noget workshop, eller sådan noget. Nej, workshops? Ja. Er det en arbejdslejr? Nej, altså, ja, vi skal sgu da ikke arbejde. Nej, selvfølgelig skal jeg ikke. Du skal heller ikke arbejde. Det er der ingen af os, der skal, altså. Men jeg tror, det er meningen, at de skal lære noget. Det trænger de også til. De er fattige. Ja, måske skulle vi to lære dem et trick eller to. Ja, det kunne de godt trænge til. Det kunne de sagtens trænge til, de unge mennesker. Ja, de unge. Det skal være fattige. Ja, de skal være fattige, ikke? Hvad så lider de? Ja, de er meget liderlige derude. Men ved du hvad? Ved du hvad han også sagde? Han sagde, de kaldte det for Auguku. Auguku? Ja, Auguku. Auguku. Det er sgu sjovt. Det hed med gamle au pair. Det gamle au pair? Ja, det skulle da rigtigt. Det kan jeg sgu da godt huske. Ja, det kunne du. Ja, det kunne jeg. Det kunne du også. Ja. Hun var sød. Og hun var også lidt doven. Nå, doven. Det var hun. Hun var doven. Hvor kan vand ikke ligne champagne? Hvor er penis ikke lavet af slik? Bas, stop lige her. Først, det er virkelig fedt. Det er tango, Balkan og sådan et spartled, eller jeg ved det ikke. Jeg har aldrig hørt noget lignende før. Det er super fedt, det svinger. Hvad er problemet? Men det er lidt underligt. Ja. Med penis. Det er det, som det vigtigste. Kunne vi prøve, måske det er også lidt, det er brugt. Det er brugt ikke, altså. Hvis vi skal ramme det bredere og noget mere hip, der passer til dit senior-hipster-image. Jeg synes, det giver mening med penis. Vil du have noget andet end penis? Jeg stopper lige her i teknikker og får en idé og tænker højt. Kan du prøve med noget... Måske som noget slang for penis? Møbler. Kan
du prøve at synge møbler i stedet for penis? Jeg ved det ikke, altså... pikken som et møbel, eller hvad? Vi kan prøve det. Vi prøver, altså, jeg er ikke sikker på, at det fungerer. Prøv med møbler. Hvorfor vil man ikke ligne champagne, champagne? Hvorfor er møbler ikke lavet af slik? Mads, stop lige igen. Der er ikke ligesom... Det var bedre med penis. Det samme. Nej. Jeg synes, det er meget bedre med penis. Vi kører lidt med penis. Fedt, det er jeg glad for. Hvorfor vil man ikke ligne champagne, champagne? Hvorfor er penis ikke lavet af slik? Det kan være Thomas Helmi igen. Ja, Helmi. Ja, det er godt nok længe siden, jeg har snakket med den giderbuksen. Ja, den frække knægt. Men tror du, altså, han kan vel også godt tage på Augugu? Det kan da være, han kommer og giver en koncert. Det kunne da være, altså. Ja, de må da også lave noget musik. Det kunne være dejligt med en koncert. Det ville være dejligt. Men skal vi så ikke bare... Altså, skal vi ikke bare gøre det? Skal vi ikke tage på Augugu? Skal vi tage på Augugu? Vi så sgu på Augugu. Jamen, jeg kunne sgu godt. Ja, kunne du så? Ja.